S13'en klar? Nej, det er vel. Jeg skyder på eget initiativ, ikke? Nej, nej, det er der, jeg siger til. Så det er så på anden. Det er ikke et Karls tydeligt spil. Armen i land! Hvad satan? Direkt op! Hvorfor er det der? Hvorfor langt så brødet? Ja, ja. Skal vi ved med at holde håndtaget i bund? Loftmål! Grønt 35! Højt detalje! Mål er dronen! Og P11 omskiftning! P13 på målet! Og P11 med 30 skud lader sikre! Og P13 afsikre! P13, klar! Ja, det vil. Går det okay? Armen i land!